Krisen viser en ny undersøgelse. Kun jyske og fynske kommuner står på top 10-listen. I Skive Kommune overlevede mere end 80% af de nye iværksættere fra 2006 til 2009. På de næste pladser kommer Favrskov og Samsø. I Faaborg Midtfyn Kommune overlevede mere end 76% af de nye iværksættere, og en af dem skal vi nu på besøg hos. Det skal være i orden. 112%. Pussekluder og stemmejern er stadig i brug hos Allan Jørgensen. For 3 år siden sprang han ud som iværksætter, og hans firma eksisterer stadig. Det er der at give nogle søvnløse nætter indimellem. Men det vigtigste det er, at man har troen på det. Og det har man jo, når man får ro for kunderne. Det lille sydfynske firma laver kølebiler, som kører dybfrosne madvarer direkte ud til forbrugerne. I dag har firmaet 14 ansatte, men det var en hård start. Der fik jeg jo min første udfordring, fordi bankerne ikke ville være med. Kæmpet igennem ved at have nogle ufattelige tålmodige leverandører med hensyn til betaling og så videre. Man kunne også se på, hvis virksomheden skulle udvikle sig, var jeg nødt til at have nogle miler ind fra investorer. Det lykkedes Freezevan at finde pengene, og den slags har iværksættere i Vestdanmark været bedst til under finanskrisen. Jo mere man kommer vestpå, jo mere tænker man måske lidt over tingene. I modsætning til, jo mere man kommer østpå, der er man måske lidt hurtigere på aftrækkeren. Og så betyder branchevalget også en del. I Vestdanmark startede iværksætterne ofte af produktionsvirksomheder, mens der blev satset helt anderledes i København. Jo tættere koncentration der er af mennesker, jo mere behov er der også for servicevirksomheder, caféer, restauranter og lignende. Og det er jo klart, at i en opgangstid, der vil der være endnu mere behov for dem, og der vil der være endnu mere større marked. Men når det så begynder at gå nedad, så er det dem, der bliver ramt først. Allan Jørgensens firma overlevede, og han har et par gode råd til andre iværksættere. Man har økonomien på plads. Det er, at man fokuserer på kvalitet, og man prøver at finde et unikt produkt. Spanske NATO-soldater blev i dag angrebet af en rasende folkemængde i Afghanistan. Op mod 1000 vrede afghanere angreb